Vi er taget til den røde plads på Nørrebro for at tage en masse dejlige billeder af vores forårskollektion 2014. Et skarpt visuelt udtryk i vores kollektioner. Og derfor så er sådan en legeplads som denne her, vi har fundet på Nørrebro, fuldstændig genial, hvor vi kan få det udtryk frem i børnene, som gerne skulle afspejle det tøj, som vi også laver. Sådan at børnenes leg og vores tøj, som altid er i glade, klare farver, det hele det går op i en højere enhed. På den her forårskollektion. Det er en lidt ny stil fra vores side, men det er stadigvæk de klare farver, de rene budskaber, og det er vi rigtig spændt på, hvordan vores kunder vil modtage. Men det er jo meget op i tiden, så jeg er helt sikker på, at vores kunder vil elske det.